Hej, vi er Jyske Bank. Jeg vil bare sige god Halloween. Det varer ikke så længe, så kommer den. Og så vil jeg gerne give jer et rigtig godt råd, når I skal snyde folk en anden gang. Lad være at tage nogen som mig, fordi I får kamp til stregen. Og jeg gør alt, hvad jeg kan for at skade jer nu. Ellers så skal I få sat Anders Dam af. Det er jeres valg, men du har sagt det. Kan I have det godt?